Dansk Oldenborg-avl er et af de største avlsforbund i Danmark. Dansk Oldenborg-avl har som avlsmål på landsbasis at fremme interessen for renavl af Oldenborg-heste samt forædlingsavl med fuldblodsheste. Oldenborg-hesten er en alsidig fritids- og sportshest, og som er meget brugt i både dressur, springning og som motionshest, samt ikke mindst kørsel på grund af dens gode temperament. Oldenborg-hesten kan følges tilbage til 1600-tallet og stammer fra Oldenburg i Nordvesttyskland, hvor fremsynede storhertuger så værdien af systematisk fremavl af gode heste. I 1820 indførtes tvungen hengstekåring i Oldenburg som det første sted. Oprindeligt var formålet en stor forædlet kørehest, også egnet til ridebrug. Da automobilerne overtog landevejstransporten, omstilles Oldenborg-hesten til en mere lavstammet, mellemsvær landbrugshest. Efter 2. verdenskrig indledtes en omsiggribende omstilling til fritids- og ikke mindst sportsheste. I 1887 importerede hestehandler Kruse i Odense den første officielt kendte Oldenborg-hingst Axel til Danmark. I 1895 indledtes en dansk stambog, og i 1906 blev der på Fyn stiftet den første ud af flere regionale landsdelsavlsforeninger, ligesom der i 1904 blev oprettet Hoppecenter Sjælland på Gisegård, og hvorfra et større antal føl, plage og hopper blev solgt rundt om i landet. Den landsdækkende forening Dansk Oldenborg-avl blev stiftet i 1978. Danmark er et af de få steder i verden, hvor der findes en ren Oldenborg-avl. Hvert år bliver der afholdt hengstekåring, hoppekåring, føl- og plagskue og tamponater i dressur. Hengstekåring afholdes hvert år i februar måned, hvor 3-, 4- og 5-års hingste dyster om at opnå adgang til avl. Hingstene er inddelt i renavlede hingste på 88-100% og i forædlede hingste på 25-87%. Hoppekåring samt føl- og plagskue foregår oftest i juni med indledende lokalkåringer og skuer 3 steder i Danmark. I forbindelse med føl- og plageskuet afvikles der også tamponater for 4-, 5-, 6-års og ældre heste. Formålet med at afholde tamponater for Oldenborg-heste er, at det bliver nemmere for alle, der selv har lyst til at fremvise sin hest, at få et R på hestens tamtavle. Ligeledes afprøves hingste, hopper og vallakker ved henholdsvis ride- og kørebrugsprøver, 30-dages stationsafprøvninger med R henholdsvis K for et godkendt resultat. I juli måned afholdes der finaleshow på Middelfart Ridecenter i forbindelse med Dansk Oldenborg-avls eliteskue, hvor de bedste hopper og føl samt tamponatsheste konkurrerer om at blive Danmarks bedste Oldenborg. Renavlet Oldenborg-heste er en stor, betydelig og racetypisk ride- og kørehest. Den renstammede Oldenborg skal være muskuløs, harmonisk og stærk. Oldenborg ønskes velproportioneret, og der foretrækkes, at den har en lidt rektangulær kropsform. Den renstammede Oldenborg ønskes med arbejdsvilligt nervefast sind og temperament, som gør den anvendelig i enhver sammenhæng. Stangmål ønskes mellem 162 og 172 cm. En forædlet Oldenborg-hest er en stor sportspræget racetypisk ride- og kørehest. Den forædlede Oldenborg skal være elegant, harmonisk og stærk. Oldenborgen ønskes velproportioneret, og der foretrækkes, at den har en lidt rektangulær kropsform. Den forædlede Oldenborg ønskes præstationsberedt med nervefast sind og godt temperament, som gør den anvendelig i enhver sammenhæng, også i ride- og kørekonkurrencer på højt plan. Stammemål ønskes mellem 162 og 172 cm.
Farven er ofte brun eller sort med røde og skimlede oldenborgheste forekommer også. Ved at oldenborghesten er så alsidig, er det en populær hest. Da den har et dejligt temperament, er det en hest for alle aldre. Oldenborghesten her i Danmark bliver ofte brugt til dressur, spring og kørsel, og bliver ofte set på stævnepladserne rundt omkring i Danmark, såvel som internationalt, heriblandt World Cup og de olympiske lege. En lang række, ikke mindst topdressurheste, har klaret sig på topplan, med Uffe Korsgaard som den største. På topidrætsplan i både voltigering og paradressur ser vi også oldenborgen. Handicaprytteren Stina Tange Kostrup rider på tiden på hoppen Steffi Graf, og dette samarbejde gjorde, at de i 2014 for andet år i træk blev Danmarksmester i paradressur. I kørsel er oldenborghesten ligeledes en populær fritids- og sportskørehest. Adskillige ekvipager i køresporten er med oldenborgheste, og med topplaceringer ved Danmarksmesterskaber ligeledes gode placeringer internationalt.